tuk-tuk, hvem banker? Tuk-tuk-tuk, hvem åbner? Hvem er det, der banker? Verden har boet i mennesket, siden mennesket blev født. Dette billede skal vi have vendt om. Hvem er det, der lukker op? Verden er værten. Mennesket er gæsten. Hvem er det, der kommer ind? Mennesket. En abonnent. Hvem er det, der kommer ind? Mennesket. En logerende. Hvem er det, der lukker op? Hoved af jord! Hvem er det, der lukker op? Hun falder. Hvem er det, der lukker op? Duk, duk, duk.